god fredag, god weekend. Jeg optager med det her kamera nu her. Mit job er safe, fordi tænk på at lige kigge på nye scooter. Det hedder jo ikke knallert, men det hedder knallert dengang jeg var ung i 80'erne. Der hedder det knallert, der havde man sådan nogle Yamaha knallert og Puk og Kejler og sådan nogle mærkelige nogle der i starten af 80'erne. Men jeg skal altså ikke have sådan en veteranknallert, jeg skal have sådan en moderne scooter, det er sådan en scooter. Nej, de hedder så også knallert 30. Men jeg har så søgt på scooter, men de hedder så knallert 30. Jeg kender ikke så meget mere af de der PGO af godt mærke. Og så det der til Hansen har noget, der hedder VGA og sådan noget. Så det er bare sådan lige det, jeg kan. Det her, det er ikke noget reklame for noget. Bestemt, jeg kan ikke undgå at vise firmaerne om det. Jeg har ikke tænkt mig at købe noget der. Jeg har heller ikke nogen penge at tage knaller, men jeg kan prøve at kigge på på T. Hansens scooter. Yes, jeg har søgt på knallert. Vi kan lige lukke min søgning her. Jeg skulle bare lige sådan generelt lige, jeg ved ikke hvor meget en moderne knaller kan køre. Må det ikke den knaller kan køre med 20 km på liter? Nej, jeg tænkte på, hvis man havde 1000 liter benzin, hvis det koster 12.000, og sådan en knaller kan køre. Nej, det er så en knaller 30 hedder det. Yes, el-scooter, så skal jeg altså ikke have sådan en med sæde her. Men jeg skal have sådan en, der er sådan lidt til en tung kører. Altså, om du prøver at kigge sådan en til 9.000 her. Det er en demovare, jeg skal selvfølgelig ikke have det, men jeg kan godt lige vide, hvor langt kan køre på literen og sådan noget. Yes, VGA Explorer er danskernes favorit. Vi har længe arbejdet intens på at opdatere Explorer. Vores nye Explorer Euro 4, er det den her? Facelift, opdateret motor med brændstofsystem italienske. Den nye Euro 4 motor kører op til 37 km liter. Som 30 km og 48 km liter. Det var da helt vildt. Kan den virkelig køre 48 km på en liter benzin? Så det kan jeg jo godt regne med, at den kan køre 20 km på liter sådan en, også måske 25. Altså som regner med, at den kan køre 25 km på liter. Som ny med mig, der er stor tyk og bagage og sådan noget. Nej, jeg skal bare regne med 20 km på literen er fint. 25 km på literen, jamen så er 1000 liter benzin også 25.000 km. Det er jo godt nok, det er langt. Alufælge og sådan noget, men det er sådan... Betalt de nye VGA over 20 måneder med en OP. Det kan man gøre på sådan noget der. Det skal vi ikke have nu. Rentefri. Ingen udbetaling. Det kunne jeg købe sådan en her. Explorer 4. 3,5 hestes. Kører 85 kilo. Lastæven 150 kilo. Det er lidt det, jeg skal tænke mig. Jeg vejer så 130 kilo. Og hvis jeg har 10 kilo benzin, jamen så er jeg oppe på max lastdævn allerede med min hjelm og benzin, så kan jeg ikke have noget bagage. Så det er max lastdævn 150 kilo, det er lige det jeg skal tænke på. Altså køre klar vægt, det kan simpelthen være med fuld benzin. 6,4 liter benzin, så jeg skulle gerne have anbefalet blyfri E5. Og så er der en olietank. Det er ikke sådan, i ligesom gamle dage, man selv skulle stå og hælde olie. Jeg tror, der er sådan en olietank, som selv man bare hælder olie på der. Nej, jeg tror, man hælder olie på den olietank. Og så hælder man bare mindre i den der blyfri E5-benzin. Det ved jeg ikke, hvad er for noget. Så blander den selv det oliebenzin. Det er ikke sådan, man skal stå og selv hælde oliebenzin. Man skal selvfølgelig have det der olie.
Det må man finde ud af, hvad det er, men det er op til 35 km liter. Man kan nok regne måske, at den kan køre 25 km liter. Og så er der sådan nogle forskellige bagagebokser, hvor jeg kan også få sådan nogle til pizzabus, nogle store firkanter, man må lige kigge på det. Men det er altså en demovare, det er altså ikke sådan en servicepakke og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det inkluderer, servicepark. Inkluderer prisen er nummerplade, scooter, leveringsomkostning. Ja, yes, servicepark. Elhørt service med 1000 km. 1000 ved 3000 og 6 km. Så det er service kun ved 1000 og 3000 og 6000. Så det er ikke meget interval. Det skulle også gerne være bremser og alt muligt halløj der, men det skal nok have sådan service der. De tjekker 1500 kroner der, det lyder lidt dyrt. Og den store servicepark 2000, det er noget med 1000, ved 3000, 6000, 9000 og 12000. Altså det kan godt være, at vi skal gøre, men det lyder bare lidt dyrt to. Men det koster det, det koster penge, nej tak. Udvidet garanti. Det er nu muligt at tilkøbe 3 års garantiordning. Garantiordning koster løssalg 1000, men du kan vælge at kombinere med servicepark. 3 års garanti, bla bla bla. Der er 3 års garanti, men tit de der garantier, man køber, de er ikke en skid værd. Ja, hvis nu motoren bryder sammen og sådan noget, og man lige indleverer, så får man lige sat en ny motor på. Det er ikke sikkert, det er sådan der. Men det er altså en demovare, det er så ikke en normal pris, og den koster 10.000 normalt. Og sådan slået 1.000 kroner ned, for det er altså et brugt, ikke sådan en, du skal have, for det der kan være kørt. Lad os se på den her, de har en VGA Explorer 5. Nej, det er den her Explorer 5, det er den her. Det er ikke den anden der, vi skal have. Yes, VGA Explorer Euro 5. Yes, 0% vægtafgift, årlig ansvarsforsikring hos IF, 900 kroner. Ja, 35 km liter. Lad os se, 3,5 hester også. Den har kun 2,5 hester. Den har mindre hester. Også 150 kilo. 6,4 i tanken. Det er ikke sådan specielt meget der. Men hvis den kan køre 30 liter der, lad os bare sige 30 km liter. Nej, 25 km liter gange 6,4. Hvor meget det er. Nej, jeg tror det er PKO-knæret. Der er noget, der er PKO. De har ikke noget større. Men den der er selvfølgelig sådan økonomisk en, det er 6,4 gange 25 km, det er 160 km. Altså den kører 25 km literen. 25 km gange det er 160 km der. 25, man kan ikke regne med de der 35, det er kun hvis man vejer 60 kilo og medvind og sådan noget, så kører den ikke. 40 km literen. Altså hvis den kører 40, så må den ikke den køre 25 så.
Det kan være, at den kører mellem 25 og 30 km liter, men lad os bare regne med 25, fordi jeg er mega tung. Det med max last, 150 kg. Egentlig så godt have en, der kan laste mere end 150, fordi jeg vejer altså over 100. Jeg kan ikke have 30 kg bagage, jeg vejer 130 selv, så jeg kun har 20 kg bagage, så allerede 20 kg kan jeg have. Så skal have noget større last, jamen det er den her. VGA Explorer, det er så det de har. De har den der. Yes, men lad os prøve at se så de her PGO her. De koster altså 15.000. PGO Hot. Nej, de har sådan en der, men det koster så bare 20.000, det med kredit også og sådan noget. Lad os se den her. En PGO Hot 50. Folkescooteren, hvis der er en folkescooter, er en Hot 50. Pålidelig og sådan noget. Det kan godt være, at jeg lige skulle prøve at lige klikke teksten op på 100, for jeg kan næsten ikke læse det selv. Jeg klikker teksten større. Det skal jeg gøre på alle sammen. Det er ikke noget hemmeligt. Bare lige at sikre på, at jeg ikke viser noget, jeg ikke har lyst til at filme, for jeg kan ikke redigere mit video. Yes. Det kan man også få finansiering til. Altså det er 15.000. Variant champagne sort. Det skal selvfølgelig være sort eller sådan noget. Eller champagne, det finder vi ud af. Nej, det kan også bare være hvid. Hvid er god til ørken og sådan noget. Der kører flere hot 50 rundt, der er rundet de 100.000 km. Så den skulle være robust. Yes, tankindhold 5,5, tørvægt 80. Så det er ikke den, det er sådan en teenage knallert. Yes, nu er der sket et eller andet kage her. Der er sket et eller andet åndssvagt her. Nu kommer den tilbage her. Det bliver uploadet på YouTube på den anden. Der er ikke noget hemmeligt. Jeg gider bare ikke, fordi jeg kan ikke finde ud af at redigere mit video. Så jeg begynder at filme. Jeg har ikke nogen. Jeg ved godt, man kan se min link, men der er ikke noget hemmeligt her. Så er der en Hot 50 SP. Der koster 1000 kroner mere. Jeg ved, om der er forskel på SP. Ja, SP-modellen giver dig lige den ekstra, som de andre hotter har. Ikke? Specielle stafferinger, 12 alufælger, wave dip samt kraftig forgaffel. Der er sådan lidt forgaffel og fælger og sådan noget. Det er den samme type, man lige opgraderer lidt her. Og så har vi en denne her til 20.000. Det er en Peugeot. Men en PGO er måske en Peugeot. Hvad kan den her 16 Sweet model? Støjsvær og driftsikker 4-taktsmotor. 16, nej, den knaller 45, jo, det er ikke det. Den knaller 30, den knaller 45, den her. Det er så 21.000, jo. Nej, det er sådan knallert med noget ekstra. 13 tommer, 8,1 lige, 98 kilo.
Yes, men den koster altså også 21.000. Så der er altså forskel på 21.000 og så 12.000. Sådan en Vega Explorer her, den kan altså bare laste 150 kilo. Så man må ikke også, der kan være 160. Men det er klart, kan jeg få min vægt ned under 100 kilo, jamen, så kan jeg have 50 kilo bagage, så meget skal jeg jo kæve. Så man selvfølgelig skal have noget ekstra benzin, 5 liter ekstra benzin, det er 5 kilo, så skal man også have vand og drikke og telt og sådan noget. Så der er lille knallert her. Yes, motor hot 50, jeg ved ikke hvad det er for noget. Yes, jeg kan godt se nogle lille store knallert. Lille knallert. Yes, Aprilia. Der er ikke nogen der. Derby har vi heller ikke nogen. Kymco har en Kymco knallert. Ikke på lager, lad os se hvad det er for noget. Yes, tørvægt 100 kilo tank, kun 5 liter tank, det er ikke meget. Benzinforbrug 41. Rækkevidde 250 km der. Yes, den der påstår at den rækker nærmest yes, op til 40. Så den skulle række endnu mere. Varen er usolgt, det har den heller ikke. Men det er altså også langt, op til 40 km ligner, det er jo vildt langt, 92 km. Så der endnu laver 165, 5 liter tank. Så er der en motor RC. Yes, jeg ved ikke hvad jeg har været. Motor CR Hot 50 bygger på designet fra den klassiske PGO Hot. Nu er den fornyet med en ny 4-saks motor. Det kan være, at det er sådan en der. 88 kilo. En 4-saks motor. 5 liter, der står ikke rigtig nogen specifikationer. Og den er så nummer dyre her. Yes, ny 4T Euro 5. Ny 4-taks E5 motor. Godt være sådan en her, men der skulle gerne være til en tung kører, men det er så max 150 kilo på alle sammen. Ja, så har vi scooter knaller der her. Scooter knaller der her. Ja, yes, det skal man heller ikke have kørekort til sådan en der.
Aprilia koster så lige 22.000. Lad os lige se, hvad den kan. Altså, jeg tror ikke, du kan ikke stille sådan en på Nørrebro en weekend.